Så går vi ind i den rigtig, rigtig spændende uge. Vi er i godt humør, men hvis deres udsendte begynder at have en lille smule poser under øjnene, så er det fordi, vi arbejder rigtig meget. Men alt er fint. Herovre i det, der på et tidspunkt bliver skuespillernes garderobe, har vi indrettet nogle hjørner. Her har for eksempel et lille kontor her. Og her har vi en lille systue, hvor Grete sidder og syr lidt. Kukuk. Ja, og er så flittig. Og nu går vi ind i salen og ser, hvad de laver der. Herinde, der er det, der tilsyneladende måske ser lidt kaotisk ud. Det er helt normalt. Der arbejdes her på lyd og monitor og scene og scenografi. Og på et tidspunkt kommer den her sal til at være så fin. Og her ser vi min assistent tekniker. Ja, den er flot. Så før man aner det, så er det her et rigtigt teater, hvor publikum de vil myldre ind i deres fineste tøj, og så er vi simpelthen klar. Men der er lige et par småting, et par detaljer, der skal på plads inden.